Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne taske fra Olili. Her er vi fat i den gode, store toilettaske-model, som er den helt klassiske. Mønstret er holdt i farvenuancerne grå og pink, og masse andre farver, men det er sådan hovedfarverne. Og mønstret her er ikke ens på alle tasker, så den er sådan helt unik. Nede i bunden har den en god flad bund, det vil sige, den kan stå selv på badeværelsesbordet. Der er lynlås, der kører hele vejen rundt her, så når man åbner sin toilettaske, kan man virkelig se ned i den. Og der er god, overskueligt og rummeligt rum her. Det er foret med et for, som godt kan tåle lidt vand, og det er stribet. Der er lynlås lomme på den ene side, aftageligt spejl, som man altid har et spejl med sig. Og så er der to store rum her på den anden side. Har lyst til at vide mere om toilettasken, så spørg mig eller kig forbi.